Ja, jeg kan ikke lade være med at tænke på min fødeby Odense, og nu at vi har fået henlagt sommerkurset det år til. Det er et dejligt sted. Ja. Jeg har lovet Jan, jeg vil fortælle lidt om livets skole, deltagelse på den messe i Brøndbyhallen, der hedder Krop, Sind og Ånd. Den fandt sted fra den 31. januar til den 2. februar. Den 31. januar til den 2. februar, og var åben fra 10 til 18. Der var mere end 100 stande, og der var en ivrig foredragsaktivitet i nogle nærliggende fine lokaler over i Idrættens Hus, og der var rigeligt at komme efter. Jeg ringede til selskabet, der arrangerer messen, for at høre, som der ringede nysgerrighed, hvor mange der kom igennem apparatet, om jeg så må sige. 9.400 har betalt for at komme ind på messen. Og hvis vi så lægger standpersonale til og vagter, der har været der under tiden de tre dage, så er vi oppe på de 10.000. Og jeg synes, det er et fantastisk sted i forhold til tidligere, hvor det blev holdt inde i Falconer-centret. Men jeg vil starte med et lille uddrag af nogle af de beskrivelser, som firmaerne selv har skrevet om sig selv, og som man kunne læse, eller jeg ja, både på hjemmesiden, men også i det materiale, der lå der. Og der var jo, for at give jer et indtryk af det, stor bredde på, hvad man kunne opleve. Jeg vil tro, hvis jeg bad jer om at række fingrene op, så har måske halvdelen været rundt omkring messen. Det er i hvert fald besøg værd. Men jeg starter med kanaliseret og intuitiv spirituel rådgivning, coaching med brug af pendulering. Så er vi ligesom i gang. Aloe Vera fra et firma, der kalder sig Forever Living Products. Den synes jeg også giver stof til eftertanke. Aglow International Danmark, en kristen organisation, som tilbyder forbøn og samtale. Akupunktør, specialist i kinesisk samt japansk akupunktur. Diagnosen sker via samtale, palpation samt pulsen. Kom i balance, bliv rask igen. Align your life, mærk dig selv og roen. Via healing med krystaller eller blid healing-massage. Hør også nærmere om energiværkstedet, et spirituelt fællesskab med henblik på selvudvikling og hyggeligt samvær. Amma er anerkendt over hele verden for sit omfattende hjælpearbejde og har rådgivende status fra FN. Amma anerkender alle religioner og siger selv, min religion er kærlighed. Anita Hundeshøj Mikkelsen, kurser og workshops for dig, der vil mere med livet. Salg af produkter, hør nu efter, englekort, bøger og vaskenødder. Er der nogen, der ved, hvad vaskenødder er? Ja. Nå, er det noget, man spiser? Nej, det er ikke vaskemaskine, det er vaskemaskine, jo. Nå, sådan noget. Yes. Tak, så er det også lidt i dag. Så er der en fyr, David Toscana. Vi renser drikkevandet for tungmetaller og bakterier. Vores nyeste teknologier hjælper med at holde huset rent. Støvsugning? Nej. Vores nyeste teknologier hjælper med at holde huset rent og kalkfrit, samt optimere dit vand i hanen til blødere og bedre vand til din familie. Sarotmester Søren Rasmussen havde også en stand. Astrid Munk, Daverkosen, spirituel glaskunst og smykker. Astrolog og klærvoyant Karin Nikolajsen. Klærvært afgårdlæsning, intuitiv horoskoptolkning, kortoplæg i forbindelse med klærvarance. Og nu skal vi ud og rejse. Atlantis Expedition. Vi vil finde ruinerne af Atses tempel på Atlantis og kongebyen, havnen med mere. Vi vil gøre det største fund til gavn for menneskeheden og bevise, at Atlantis engang eksisterede. Der bliver rum på der. Balanceministeriets målsætning er at skabe balance i menneskers liv. Vi har mange års erfaring inden for behandling og coaching, herunder stressbehandling og vægtreduktionsforløb. Ja, vi har sikkert travlt i januar måned, og man skal på slaget på. Til personer, der arbejder med sig selv og egen udvikling, ved at spræge over auraen, inviteres egen aura til at vibrere på samme frekvens som produktet, og du får lettere ved transformation. Jeg forstår ikke rigtigt, hvad jeg står og læser, men det kan være, at jeg ikke. Martin Haupt-Poppel,
Biomagnetismen kan kurere og afhjælpe diverse sygdomme, såsom borrelia og følgeinfektioner, fibromyalgi, kronisk træthed, lupus, psoriasis, diabetes, bare for at nævne en håndfuld, kom og hør nærmere. Den spirituelle boghandel, alle de bøger, sarotkort, englekort, musik, dem kender de godt. Tine Stålund, cannabisolie. Der må sgu noget nyt her. Cremer og masser af andre produkter. Kig forbi og se, smag og føl. Det er noget, jeg desværre ikke. Var der nogen af jer, der kom derover? Jens Arns, han excellerer i jordstråling, og strålingen fra vandår er ofte medårsag til sygdom, cancer og meget andet, og findes i stort set alle vores boligmiljøer. Disse skadelige energier kan opmåles og bevisligt flyttes effektivt. Vi er lige ved at være færdige, for tager det. Anne Mikkelsen, krops- og fodlæser. Kraniosakralterapeut. Fodlæser. Så kommer der noget her. Stolemassagebehandlinger. Der gives behandlinger samt oplysninger om firmaordninger og stolemassageuddannelse. Optimus massagepude med infrarød varme til hele kroppen. Ja, det er sådan noget, som du er begyndt med, sådan en til hele kroppen, sådan en stor, man går ind i, eller hvad? Nej? Okay. Der var mange faggrupper, der stod på standene. Sygeplejersker, zoneterapeuter, kinesiologer, grafologer, klæroviante healere, psykoterapeuter, kraniosakralterapeuter, og som I hørte for lidt siden, fodlæsere. Der var også en grafisk rådgiver, som vi fandt på stand 42. Det var mig. Men der var også udstillere af den mere tunge slags. Dansk Esperantoforening, Peter Mohr. Det internationale sprog, Esperanto, sproget uden grænser, som vi skal tale alle sammen i. Fra kongene. Jordlæge, Peter? Jo. Ja. Livsstilscenter for krop og sjæl, stand 47. Hellebæk Hansen, som sidder lige hernede i sidevæsen. Livsstilscenter for krop og sjæl, trænings- og sundhedshus med forskellige træningsformer, reiki healing, coaching, bevidsthedstræning, meditation, slankehold, LV-plaster, kostvejledning og smerteændring. Lige op og ned af Dansk Vegetarforening, Kosmoscenter, Inge Lise og Sten Lansing, bredt vifte af tilbud, undervisningsaftener med demo, aktivitet, træningsligenter for sensitive, healingsuddannelse med bevidst healing, foredrag, kurser, og videoer med viden, humor og seriøsitet, Folkekirken, Helsingør, Københavns og Roskilde Stifter. Og så, mine damer, er bostand 42. Det tredje testamente, livets skole i Martinus Ånds videnskab. Al kærlighedens videnskab, det tredje testamente, en kærlig og logisk livsforklaring for det moderne, humane menneske. Jan Langkær, det fornemmer I nok allerede, styrer slagets gang fra tilmelding af deltagelse og stand på messen, til at give tilsagn om at ville holde foredrag, som både han selv og Bob savner holdt. Dernæst skal der jo også detaljplanlægges ud over selve det fysiske med at få alt, hvad der skal bruges i de tre messedage, messen varer bestilt eller klargjort. Det vil altså udstillingsmateriale, som står her bagved, og opstilling af det. Masser af bøger, blade i kassevis, og helt ned til rosiner og kaffefilter. Kom indenfor, sæt jer ned i varmen. Eller hvad hedder det? Sæt jer ned. Vagtplanen laves også i førerbunkeren hos Jan, så der er løbende over de 24 timer messen bare af frivillige hjælpere til at stå på standen, og selvfølgelig hjælp til alt det tunge med at få alt taget ud fra lagerrum og lagerhotellet, transporteret til Brøndbyhallen og båret ind, samt at få standen op at stå og monteret lys på bagvæggen. Det kommer man ikke sovende til. Og så glemte jeg da også lige at nævne fra sådan en lille ting som navneskiltet til de 10-12 standvagter, som jeg var en af dem, som vi mødtes over de tre dage. Jeg ser bare på i halvdelen af timerne og finder glæden ved at forklare besøgende messegæster, hvad den intellektualiserede kristendom er for en størrelse. Besøgende er lige så forskellige som folk er flest. Ægtepar, enlige, bøsser, lesbiske, børn, unge, gamle, babyer i barnevogn, ifølge med deres forældre. Sandsynligvis for første gang på en livsstilsmæssig. Jeg så mange passere forbi livets skolestand, flere gange på en dag, mætte på indtryk om at med ømme fødder, og nogle helt døde i blikket. Mange skiller ud af øjenkrogen, når de går forbi livets skolestand 42, og på standvæggenes farlige budskaber, Martinus Åndsvidenskab. Det tredje testamente.
Og alle småbøgerne ligger på en lang bord og de flotte Martinus-symboler, der pryder standvæggene. Her skal man som standvagt afvente, at enkelte besøgende også standser op og kigger mere intenst på den flotte stand. Og man skal vente lidt længere med at kontakte dem. Det kan være svært at holde sig altså. Og kræver tålmodighed ikke at fare ud og gå lige og fiske på. Jeg kan leve holdt på de mennesker, som jeg fik i tale og fik lejlighed til at fortælle om Martinus og hans åndsvidenskab. Jeg husker specielt fem unge gutter i gymnasiealderen, som over en periode på 20 minutter fik læst og påskrevet. De var mere end almindeligt interesserede, hvilket tydeligt fremgik af deres spørgsmål. Lidt senere havde jeg fornøjelsen af fire unge kvinder, sandsynligvis fra samme gymnasium, der ligeledes var oprigtigt interesserede. Med baggrund i den store forskel, det har gjort for mig og mit livssyn, håber jeg på, at jeg har fået plantet bare et lille kig, og måske også lysten til, at de kommer i gang med at lære mere om den intellektualiserede kristendom. Livets bog og Martinus opfindskab. Mange af de interesserede, desværre kun et fortal af den totale mængde besøgende, viste sig at kende til Martinus, Mariendansvej og Klint. Og så skal man som standvagt og som repræsentant for livets skole være på vagt, og man skal rejse i nord. Der kommer altid et eller andet surt opstød fra en ældre mand, som synes, at vi er nogle fjolser i forhold til de rigtige Martinus-folk. Og så er det, man bare skal tilgive dem og lade dem frem. Det var en stor hjælp at have alt det lækre materiale til rådighed i bestanden, og ikke mindst det her super flotte blad, som Jan Langkjær indad kæmper for at få udgivet. I december kom det ud på fire gange stræk. Godt gået, Jan. Det er et fantastisk medie, som både kræver læseværdige artikler, skrevet af en stab af dygtige forfattere, tilrettelægning af bladets udformning, korrekturgang mellem skribenten og grafikeren, og sidder med bladet i sine hænder, som valg af gode fotos til at understøtte teksten, eller til at hvile øjet på. Selvfølgelig er der også en opgave med at få skaffet penge til bladets produktion til veje for frivillige donationer, som I lige har hørt, fra en kreds af velmenende mennesker. Martinus hovedværk Livets bog, bind 1-7, som står derovre, er desværre udsolgt, og et genoptryk uden rettelser afventer to ting. Hvor er den ene af midlerne til produktionen? Vi kunne ellers have godt have solgt nogle eksemplarer fra messen. Hvor er det i forbindelse, det er sagt mange gange allerede, men nu står det her i mit manuskript, minder om, at alt foregår efter gaveprincippet, og at ingenting kommer af sig selv anden end lommeåb. Så hvis du ser penge ligge på gaden, så samle dem op og send dem til Jan. Han er god til at bruge dem. Til noget fornuftigt og til sådan en strand. Jeg håber, jeg har givet jer et lille indblik i, hvad der foregår mange steder, hvor frivillige er med til at stå på messer rundt om i landet, og nu også i England og i Sverige, samt det store arbejde, der lægges for dagen i studiegrupper landet over. Tak for jeres opmærksomhed.